for hjælp, så træder vi gerne til det. Se der, der er flødeskumskagen, og nu skal vi altså til det. Lars Rasmussen skal have flødeskum i hovedet som straf. Er vi klar? Ja. Sådan der. Nej, og den blev sværet rigtig godt ud. Og det smager godt. Åh, ja, det var virkelig smukt. Lars, smid mikrofonen og tag håndklæde. Er du udtaget den der, Hans? Og til jer, der ikke har set det her, så har jeg optaget en video af det, og Lars er nu gået i gang med at spise flødeskummen. Du ligner sådan lidt en pjævret. Prøv lige at kigge herovre i kameraet en gang. Ja, så skal vi jo barbere ham. Sådan der, Lars Rasmussen fik flødeskum i hovedet. Hvordan er det, Lars? Hvordan føles